bags are packed, are you ready to go? This time tomorrow we'll be on the road. Siden 2010 har vi produceret vores egen svanemærket Zenz Organic Product serie. Det er den første skånsomme og komplette serie til frisører og forbrugere, og som både indeholder naturlige, økologiske og veganske indholdsstoffer. Da jeg startede Zenz, havde jeg ikke forestillet mig, at vi skulle blive en global virksomhed. At vi skulle bane vejen for en sundere og mere miljøvenlig skønhedsindustri. Jeg fik allergi af mit arbejde som frisør, og ofte gik jeg hjem med hovedpine, når jeg havde fri. Jeg var også blevet opmærksom på den forskning, der var omkring sammenhængen mellem kræft og traditionelle hårfarver. Med den viden og i lyset af, at jeg lige var blevet nybagt mor, overvejede jeg, om jeg skulle skifte branche. Men i stedet for at stoppe med mit elskede fag, så besluttede jeg mig for at prøve at finde produkter, der kunne erstatte de traditionelle. Det bragte mig på en lang rejse, hvor jeg fik etableret et netværk af forskere og læger og kemiingeniører og Københavns Kommune. Vi fik skabt både videnscenteret for frisører og kosmetikere og det, der hedder Grøn Salon, som begge dele er med til at forbedre frisørernes arbejdsmiljø og forbrugernes sundhed. Over de sidste 3 år har vi oplevet en markant efterspørgsel efter vores produkter og behandlinger fra den bevidste forbruger. Zenz er det eneste komplette professionelle salon- og detailkoncept i verden, der bygger på bæredygtighed og sundhed. Pure-linjen uden parfume er specielt egnet til den stigende del af befolkningen, som har udviklet allergi, eller til folk, som er meget sensitiv eller sart hud. Siden 2015 har Zenz etableret distributører, konceptsalonger og forhandlere i 15 lande, og der kommer løbende flere til. Vi ser et voksende globalt marked, hvor efterspørgselen efter produkter, der understøtter en sund og bæredygtig livsstil, stiger markant, og mere end for de traditionelle produkter. Udover salg til den professionelle frisør og deres kunder, ser vi også vækst og muligheder inden for andre segmenter. Det kunne f.eks. være eksklusive detailforretninger, apoteker, webbutikker, skønhedsklinikker eller hoteller og andre, som ønsker en grøn profil. I Zenz arbejder vi for en bedre verden, og vi har 8 af FN's verdensmål for bæredygtighed som integreret del af vores strategi. Vi forventer en vækst på 50% om året, højt overskudsgrad og en stor værditilvækst for dig som investor. Og samtidig skaber vi sammen en mere bæredygtig og sund skønhedsindustri. Vi vil gerne have dig med som investor i realiseringen af vores mål. Home is with you wherever that may be.